Det lykkedes mig at lave et stykke research. Og det viser sig, at Lotte Dybkjær, Lones datter, hun bliver erklæret død den 4. februar dette år. Men vi kan jo godt skrive, hun er begravet i hemmelighed. Så kører vi hele den store pakke til avisen i morgen, med sorgen og alt muligt. Har du læst, hvad det handler om? Det er en 2-årig dreng, der er faldet ud af vinduet. Hvordan fanden gør man i det her, uden at være det største svin i verden? Vi har en super god historie på Lykke. 13 rejser har han brugt 1 million kroner på. Klimakroner. Ved vi, om det er ham selv, der booker de billetter og de hoteller, eller om det er organisationen, der gør det? Du opdager simpelthen ikke, at de her penge aldrig bliver trukket fra din konto. Kan man få Per Mathisen fra Ekstrabladet som revisor? Ja, viser det går ikke godt. Det er som om, at nedgangen er accelereret. Måske skulle jeg bare ligesom lade nogle andre få det ansvar. Lige nu er Gisland alene med en somalisk journalist, og piraterne har trukket sig. Vi sidder jo fuldstændig seriøst nu og regner på, hvornår det ikke kan betale sig at udgive avisen mere. Vi nedlægger 10-12 stillinger. Okay, soldaterne har bekræftet, at de har overtaget og har styr på det. Yes! Vores forhandlere får dem til at spille mere syge, end de er. De er i virkeligheden ikke særlig syge. Det er det, der bliver udlagt som.